Det her, det er godt nok fint. Lige et øjeblik. Ja, lille du. Hvad så? Tjørnene der. Og der er sagt til mange. Det er så flot. Jeg ved, hvordan det ser ud, da den er blomstret. Og rigtig flot. Og der var lige lidt. Nu er det blevet slået igen. Og det var godt nok højt igen. Prøv at se. Vi fik ny vimpel. Det er malet. Men det bliver ikke denne gang. Se. Flere bær. Ej, hvor er de flotte. Fuglen bliver glad. Nu er der blevet slået stier. Nu kan man se det. Fordi det andet græs, det er blevet højt. Prøv at se. Stiger. Og der er så en tørn med derovre med bær på. Og brumplan. De er begyndt at blomstre igen. Men det er nok ved at være slut nu. Med modne bær. Og se så der. Nu er det blevet røget op ned til træerne. En kobbellund. Hopler. Men med en pragtfuld lille. Så kan man sidde der på en varm sommerdag. Under halvtaget. Det er da genialt. Og se til udsigten. Og så nu. Der går med træner. Intet er overladt til tilfældighederne. Fuld knæ på. Helt det. Jeg var faktisk i gang med at grave brænde op over i bedet foran huset. Jeg er ondt i min bagsmage. Jeg står på hovedet, så nu må det holde op i det. Lige holde en pause. Prøv en gang at se. Nu kan man se bådeskuret. Det står der at grave fri for jord, grene og skidt og møg. Næsten. For omme på den anden side kan man måske ane, at der ligger stadigvæk affald. Alt det, der lå her imellem brandhælderne, grene og stammer og skidt og møg, det er væk, og det er brændt. Der er kun de store ting tilbage, dem der ligger der, som vi bare kunne knække ved at trampe på dem. Men alt det andet, næsten, er væk. Og med brandtønden derovre. Og den har brændt lige siden i går morges. Går formiddag brændelse. Den har stået der og bulret afsted. Og der er kommet mere i. Det er selv. Men nu må det være nok. For vi skal hjem i eftermiddag. Og så skulle det gerne være brændt ned. Det kan ikke nødt bedre fra den, når den er tændt. Heller ikke selvom det er tæt ved vandet. Se. Dejligt vejr. Sejlerne er ude. Og derude kan man i fjerne også ane dem.
De synes også, det er godt. De der sejlere, de misser jo ikke chance for at komme ud. Holger og Lotte oppe ved siden af. De har også taget ud denne gang. Jeg tror, de har været hjemme 2 gange i den tid, vi har været her, eller kommet her. Vi skal ud og sejle. Der var affald, jeg snakkede om, der stadigvæk ligger der, og der er ryddet meget. Søgekortet blev fjernet. Det var rigtigt. Der blev lidt mere åben. Der blev lidt mere frisk ud. Hvad skal vi sige? Jeg har fået en varm sommerdag. Der er det fint nok. Nu kan man se markerne og bakkene og Holger og Lottes hus. Og ladet. Og alt sammen. Jeg får Tony der. Og han læser, han regerer. Ja, der blev fint. Så er der bare græs op herinde. Og brandnødder kommer der nok ud. De skal bankes ned. Prøv at se det over i træerne. Hvor grønt græs er blevet. Det er da herligt. Det er også meget fint der hen over udsigten af det. Men hen foran huset. Et stykke rød. Det er ikke andet end arbejde. Så vi tager konsekvensen. Vi smider noget dug eller presenning op over volden. Planter noget i det. Så kan det være det. Og se derhenne, lige foran voldene. Der kommer fint grønt græs op. Det var det, vi så ud, inden vi tog afsted for 4 uger siden. Det er da fint. Det er da gået hurtigt. Men grøn, det her er det. Oppe på volden er brombær og brandnødder. Om foran, der er ikke sket så meget. Der er blevet slået græs igen. Fuldstændig som vi plejer. Eller som Tony plejer, hedder det. Og Tony, han har været hård ved mine brombær. Se, nye knopper. Og han var helt ligeglad. De skal dø, sagde han. Og så døde de. Han kværnede dem lige en gang med hækklipperen, tror jeg. Eller noget andet noget. Han har i hvert fald kværnet dem. Og jeg har helt brændet op i dag. Hele dagen i går, der slæbte jeg bare brænde ned til brændetønden. Jeg havde så ondt i mine fødder i går, så jeg kunne ikke sove. Det har jeg nok også i aften. Men skidt. Det går vel over. Se, der ligger bare ned alle vejen. Jeg er hævet op. Men der er endnu flere heromme foran. Endnu flere foran huset. Og det er noget rigtigt jo. Og de sidder rigtig fast. Og de har nogle voldsomt store rødder.
Biv. Og de står der stadig, mange af dem. Se. Jo. Men nu vil jeg ind og have noget at spise først. Så må jeg tage resten og rydde op. Okay. Vi kommer ikke til at kede os de næste par år. De 15 år hedder det, tror jeg. Men så er vi gået på pension. Og så har vi ikke andet at foretage os end gå her og pille i jorden. Giv dem det ender med, at vi kommer til at kede os. Prøv lige at se tørnen igen. Hvor er det flot. Det var det. Jeg skal ind og frokost. Tony, han skal mere regne med.